Og der går til en af mine andre halvårsvideoer. Jeg ved godt, at jeg siger Kær TV. Men det er lige første gang, så jeg ved ikke rigtigt. Men nu har jeg lige video 1, 2 og 3 og så videre. Men jeg ved ikke, hvor mange så er. Og det der video på Logitech, der står jo morgen for. Jeg vidste ikke, men jeg skal nok lave noget ved det. Hvad skal vi så snakke om i dag? Jeg har virkelig ingen idé. Jo. Den første video, jeg lagde, en af mine venner, han så den. Og så der, hvor jeg siger, at I kan skrive til mig. Det er altså det inde på YouTube, I kan skrive til mig. Altså, jeg kan til at lægge min telefon, måske ikke. Alias Nikiks Kiklike Kiksen. Som er verdens største grinevidder. Ej, men han er faktisk også en af mine allerbedste venner. Han er nok min anden højeste bedste ven. Og jeg ved, hvis han ser den her video, så klikker han ikke grin. Ej, han vil nok sige til mig, hvad fanden snakker du om, Mike? Men so what? Nej, det er i dag den 25. Og jeg mener, hvis det var den 19. jeg lagde min første video ind. I dag, der var jeg den fra Sjønebøge sammen med min klasse, men min bedste ven havde skudt med. Så det var jo bare plet. Men det var faktisk sjovt nok. Så gik jeg sammen med en af mine andre venner og min hamle kiks der. Det var faktisk lidt sjovt. Så det var i den fra Sjønebøge. Så var vi inde sådan en blå kuppel. Ej, den er bare syg i hovedet. Det der is, der er det ikke særlig sjovt. Så kommer man ind til sådan at lave noget. Det er mit kilde, så kommer bare sådan noget røg op. Det er skide ondt. Og så kan man høre alt muligt heldigvis. Men det var lyden, hold kæft, jeg var bange første gang jeg så det. Og der var sådan en kæmpe en. Så ville jeg nogle venner af, at hvis der kommer en stor lidt, så brænder de igennem. Ej, det var ikke engang sjovt, hun troede på det. Men i torsdags, der havde vi skolefest. Og der var diskotek. Men altså, ja, det var fint nok, men altså, vores skole var sådan en lille en, så det er ikke lige det fedeste. Men det var det sjovt nok, og så dansede jeg sammen med en af mine venner. Og der var bare sådan en rigtig hofterik, og det var fandme sjovt. Og så var jeg lige ude og trække noget frisk luft. Ej, men det var nok helt sjovt. Og så fordi vi spillede bøllebåd, så en af mine venner, han skulle sige, det er en skamplet. Så fordi han plejer at sige skamplet. Og så lærte han jo endelig at sige det. Og så var der en anden fyr, han var på 4. Han skulle bukke. Så viftede han bare lige foden op. Det forstår jeg altså ikke rigtigt. Men jeg skal nok på et tidspunkt sætte en video med det. Min søster, hun optog det. Okay. Ej, men hvis jeg finder ud af, at jeg kender mit navn, så laver jeg det om til Mikes Talkshow, hvis jeg kan. Ej, men jeg skal stadig lige skrive til mig over YouTube.com. Ellers så keder jeg meget hurtigt. Så der ser jeg déjà vu. Og lad mig se, det er lørdag i dag, og det er søndag morgen. Der skal jeg klippes. Hvorfor sidder jeg og leger med en 2 kroner, jeg sat ind i sådan en halvøse der. Ej, altså der var dynet, det var der købt for en mega fancy mus her. Nu skal jeg se, om jeg kan finde op. Fanden da. Jeg har købt for en mega fancy mus, og den ligner en bil, og så er der bare lygter foran og bag lige. Og så så fancy. Ej.
Hvordan kan det være, jeg altid gør det her, når jeg keder mig? Så det er dag 22-23, og det er den 25. april 2009. Nå. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige nu. Jeg lover til næste gang, der skal jeg nok have en hel masse af løjse med. Nej, det er ikke sjovt. Ej, jeg skal finde på lidt sjovt. Jeg skal lige snakke med Kiks. Kiksen. Ej, seriøst. Der var en gang, det var torsdag, der så jeg boede sammen med nogle fra Sjæle, og så med Kiks, som begyndte bare at klamre mig til en, og siger en af pigerne fra Sjæles ben, og det begyndte bare at flække af grin, og jeg sagde bare, det er mine ben. Og så begyndte jeg at sige, at jeg var bare helt vildt pæne ben og sådan. Og så faktisk resten af dagen, der begyndte jeg bare at hænge på dem. Ja, jeg ved ikke, om hun blev lidt træt af mig til sidst. Men jeg gav slip på dem, og vi er venner kun nu her. Endnu. Jeg har lagt mærke til, at man bare lige sætter en finger på en skærm, så bliver den fedtet. Det er derfor, man skal bruge det er en brænderens. Jeg bruger det faktisk til min mobil. Og der sådan, det var sådan, ja, jeg havde så heller ikke noget papir, så jeg var nødt til at tage det med min hånd. Der står opbevares utilgængeligt for børn. Nå, det vidste jeg ikke. Man laver det der strengnummer egentlig på alle. Det er mega dumt. Her der står der 5 7 0 1 0 9 8 0 2 5 2 5 2 5 2 5 2. Okay, jeg kan se der står billedet der altså optagelse i gang. Ej, hvor det er belastende at se på det der ur dernede, 7:25. Og jeg ved godt, I kan se det på YouTube. Ej, men jeg kan ikke lige forstå, hvorfor jeg ikke er sjov i dag. Men det kan godt være, at jeg heller ikke er sjov. Men vi ses en anden gang. Ej, I skal også lige høre det her. Der kan være Danfoss Universe, og så var vi inde og spise. Og jeg sad og spiste salat. Og så var der bare sådan, dag! Hold kæft, mand. Min Kiks og hans albror og mig, vi begyndte bare at grine. Det lød bare så sjovt. Ej, jeg skal nok slå nu. Dag! Ej, præcis. Hej hej.